Okay. Hej, vi er Sikker og Herdis, og vi skal bage en kage i dag med jer. Vi skal bage en chokoladekage. Vi starter at indstille ovnen i 200 grader og sætte på os forklæde. Tro mig, vi alle går ud af det hele, vi er geni i det. Vi skal bage en chokoladekage med hvidt vanilje smørcreme. I det behøver vi 100 gram margarin, 125 gram brun farin, 125 gram sukker, 2 æg, 300 gram hvedemel, 50 gram kakao, 2 deciliter kærnemælk, 1 teske natron, 2 teske bagepulver og 1 teske vaniljeessens. Og nu skal vi sætte alt sammen. Først sætter vi margarin, farin og sukker og rør. Fantastisk! Og så sætter vi æggen. Når det bliver godt pisket sammen, sætter vi kvædemælk. Ja. Og så sætter vi alle andre ingredienser og rører alle sammen. Så tager vi 2 bageformer og smører det med margarin eller pannespray. Hele tiden kagedejen lige i 2 bageformer, så at vi kunne glatte dejen godt ud, da slår vi bageformen i bordet. Så sier kagen inn i 200 grader varm ovn og baker i 20-25 minutter. Nu er det tid til at gøre smørcremen. Vi skal gøre hvid vanilje smørcreme. I det behøver vi 160 gram smør, 250 gram flormelis, 2 spiseskåler kogt varmt vand og 1 stykke vaniljeessens. Vi begynder at røre sammen margarin og syltet melis, indtil konsistensen er blød og glat. Bland vaniljeekstrakt eller vaniljesukker sammen. Derefter blander vi væske lidt efter lidt og rører godt. Nu er 20 minutter siden, og vi skal se om kagen er færdig med et stykke pind i kagen. Og hvis kagen er fast på pinden, den kagen er ikke færdig. Og hun er færdig! Når smørcremen er færdig, sætter vi det i køleskabet. Men det må også fryse og opbevare i mange måneder. Det er også muligt at lave brun smørcreme, men til at gøre det tilføjer vi 4 spiseskåler af kakao og 1 spiseske af kaffe.